Klar. Jeg har også en souvenir med, og det er Norddjurs Kommunes helt nye ungdomspolitik, som blev præsenteret i onsdag i sidste uge. Og det har lidt været en kamp at få den her igennem. Det har været en kamp, der har været, man kan sige, det hele værd. Da jeg startede som ungdomsrådsformand for 3-4 år siden i Norddjurs, der var der ikke ret meget, der hedder ungdemokrati. Man havde bare et ungdomsråd, som man er nedsat fra kommunens side, som skulle levere høringssvar på nogle forskellige politikker. Så hele, hvad kan man sige, forståelsen af, hvordan man skal inddrage unge i kommunale beslutningsprocesser og demokrati, fuldstændig fejlfortolket i kommunen. Og der er den der ungdomspolitik simpelthen, hvad kan man sige, det første spadestik til en ny måde at tænke demokrati og ungedemokrati i kommunen. Vi presser på for at få lavet en ungdomspolitik også for 2,5 år siden, hvor vi havde lavet en hurtig proces på en enkelt dag og kommet med nogle idéer, og det sendte vi til kommunen, men det kommer aldrig rigtig videre. Og så er vi blevet ved med at presse på, og at de så til sidst, man kan sige, sagde ja til at få lavet sådan en, og selv tog teten på processen af den her, var ligesom, man kan sige, en åbning, som er helt fantastisk. Og der er blevet inkluderet sindssygt mange unge i processen omkring den her. Altså der var sådan et stormøde, hvor der var en masse idéer, der kom på tegnebrættet, som man så tog videre med til sådan en døgnseminar, hvor selv ungdomspolitikken blev udformet blandt unge politikere og forvaltningsfolk i sådan et samarbejde. Og så har det været en høring forskellige steder, og den er blevet super let læselig, altså og med flotte billeder og et rimeligt sådan, kaldt det ungdommeligt design, men den er i hvert fald ikke lige så teksttung og kedelig som mange af de der andre kommunale politikker. Så den er, man kan sige, den er ikke målet, men den er midlet til at nå en masse mål, som man så kan begynde på herfra. Det er jeg i hvert fald rigtig stolt af.